Finland, hvor man har en særlig tradition i julen, som drengene bliver opfordret til at deltage i. Men finnerne er lidt svære at forstå, så de ved ikke helt, hvad de har sagt ja til. Hvad går juletraditionen ud på? I Finland har de en tradition at de skär sönder däcken på sina gamla bilar i hopp om att jultomten ska komma med nya till dem. Nej, i Finland der gør man det, i stedet for at danse rundt om juletræet, så sætter man lige til det og brænder det af. Nej, det gør ingen af delene. I Finland så tager de bare sauna og slår sig selv med bjørkekvister. Varandra eller sig själva? Alle skal få. Hvor i verden er drengene henne i morgen? Er det her lykkes dem at finde julemandens harddisk? Og hvem har egentlig opfundet post-its? Følg med i morgen.